Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en dag i mit liv. Hold op, det har vi efterhånden sagt 15 gange nu, cirka. Jeg har købt mig et nyt skateboard. Det ligger lige der. Eller det er ikke et skateboard, det er et cruiserboard. Og det hedder det hedder Stereo Skateboard Vinyl Cruiser. Prøv at tage det ud her. Væk med boks. Der følger altså også nogle solbriller med, og så følger der nogle klistermærker med. Må lige se, om jeg kan få. Bam! Shit! De sidder godt, mand. 1 2 Ja, vi skulle køre det. Bam! Jeg vil lige gå ned og få mig noget morgenmad, inden at jeg skater en tur på den her. Det her er jo for fucking fedt. Det føles bare pissegodt at ligge her i hånden. Satans! Så fik jeg sgu ikke lige noget at køre på det her i dag. Jeg sad bare og så en masse YouTube-videoer på bedstet her. Og så jeg lige pludselig på klokken. Damn! Så var den fandme 1:30. Og jeg skal til at komme klar til arbejde. Og måske lige have lidt at spise, inden så jeg kan blive sådan helt på toppen. Det er lidt længe siden, at jeg fik noget at spise sidst. Så måske en lille banan eller noget. Det ved man aldrig. Jeg finder noget tøj, så skifter jeg, og så ses vi ude på cyklen. Work. Jeg skal måtte have sat med på arbejde. Så jeg skulle showered og done og ready til at fortsætte resten af dagen. Ellers fantastisk vejr udenfor i dag. Hold da. Kan du ikke lige sætte noget op til mig? Så fik jeg lidt mad i kroppen, og nu tror jeg vil tage en tur på mit nye skateboard. Det skal nok blive nice. Det ud. Det er sådan meget. Det er meget rigeligt, synes jeg. Jeg sidder lige hen ved Jacob og Jacob, det er vi kender dig fra, Jacob. Og jeg sidder lige hjemme ved Dalen eller Rosendal eller Rosendal. Ja, jeg sidder lige hjemme ved Rosendal og chiller lidt. Jacob var her lige før. Han er lige kørt. Hvad var det, han skulle?
Vi skal lige til Borgvads og sige hej til nogle venner. Og så kommer han igen lige om en times tid eller sådan noget. Hvor lang tid tror du, det tager på skolen? En time. Ja. Men ja. Så er det næsten 12. Ja, klokken er det. Jeg hedder Carl. Så det betyder nok, at jeg sover hjemme med Jacob i dag, og så kommer der nok først en vlog sent ud i den her vlog. Kommer først sent. Du har reageret med det længe. Jeg har sgu ikke min computer med. Så jeg får den først redigeret, når jeg kommer hjem af, og Jacob er en dejlig dreng. Rigtig flot fyr, synes jeg. Jeg er ved at få langt hår i hvert fald. Nu er jeg lige vandt på. Hold op. Vi går lige ud til Johannes og ser, om han kan nogle sygetræks. Kom så, Johannes. Vis mig nogle sygetræks. Det skal være nu, Johannes. Damn! Hvad sker der, mand? To sekunder. Der er lavet batteri. Nu går det fuldstændig abort, hvor jeg er. Og Jacob i møde, som kommer på scooter lige om lidt. Skal jeg filme dig? Vil du gerne sige et eller andet vigtigt? Nå, okay, så fint. Tak fordi du så med i dag. Vi ses i morgen. Hej, hej.